Mit navn er Allan Flyvbjerg, jeg er sundhedsdekan ved Aarhus Universitet. Jeg har fået en udfordring af formanden for lægeforeningen, Mads Koch Hansen. En udfordring, jeg selvfølgelig tager imod for at støtte op omkring kampagnen mod ALS, men også for at lave politisk statement om, at der skal være større sundhedspolitisk og forskningspolitisk fokus på små og sjældne sygdomme. Take it away. Dejligt friskt. Så ligger der i sagens natur, at man skal udfordre et par stykker yderligere. Og jeg udfordrer formanden for de lægevidenskabelige selskaber, Peter Schwartz, og direktøren i Danske Patienter, Morten Frejl. Værsgo at tage det herfra.